Hej venner. Jeg spiller jeg sammen med min fætter og min fætters ven. De er rigtig gode. Hvor meget guld har du? Ja, har jeg. Er det toft, det der? Ja, det var toft. Fik du mig? Ja. Hold op, man. Nu skal vi bare flække. To. To. Skal vi herop? Skal vi så dræbe bossen? Okay, jeg er allerede i gang. Det har du. Nej, no. Jeg ved det godt. To. Ej, no. Ej, jeg tror, det her, hvor det ligner en slider, men jeg bare sådan går ned. Kan du se mig? Ja. Slider, Marius, Hvad? kan du heal mig? Ja. Marius, bag dig. Marius. To. Ja, okay. Kom med. Ja, Marius. Okay, kom. To. Nej. Jeg kan lige, hvad hedder det? To. Jeg fik ham. Ej, det er bare sådan en ram der. Nogen kommer, Marius. Nice. I dag fik vi et win. Husk at like og subscribe.